Fornemt. Vi står her foran Tordenskjold, en af vores allerstørste helte. En af vores første veteraner og en af vores største helte. Og det skal vi huske. Lidt over 300 år siden er han kørt sine store operationer her fra Frederikshavn. Han har også været ude i en helt lille træfning og en helt lille slag. Det var så godt nok lidt tættere på vores nærområde end der i dag. Men ikke desto mindre, så var han også veteran. Og desværre døde han i en alt for ung alder, ligesom nogle af vores veteraner. Derfor er det vigtigt, at vi ærer og respekterer og anerkender det arbejde, de gør. Derfor skal du stemme. Du skal stemme lokalt, og du skal stemme personligt. Og husk, den første stemme, den starter med dig.